Velkommen til en dejlig bevægelsesstund, hvor vi starter med at varme alle kroppens led op. Du må gerne starte med at bevæge dine håndled, dine albuer og dine skuldre. Mærk efter, hvad kroppen har brug for lige nu i det her område. Få gerne nakken og hovedet med os. Og undersøg, hvor mange forskellige måder, du kan bevæge det her område på. Få nogle bølgende bevægelser ind i rygsøjlen. Bevæg langsomt kroppen ned og hænge og op mod loftet. Led for led i rygsøjlen. Gør det på en måde, som er blid og rar for dig. Og prøv at lave nogle twist, hvor du strækker den ene arm op mod loftet og ned mod gulvet, og det samme i den anden side. Få noget bevægelse ind i hoften. Start med nogle cirkelbevægelser til den ene side og den anden side. Lav nogle 8-taller. Og så forestil dig, at du med din bagdel tegner nogle ur, så du ligesom kommer ned i nogle dips ind i midten. Få gerne armene og resten af kroppen med. Og varm din ankel, knæ og hofte op i den ene side ved at lave cirkelbevægelser. Og den anden side det samme. Mærk efter, hvordan det vil være dejligt for dig lige nu at bevæge alle kroppens led. Og undersøg, om du kan få både dine håndled, dine albuer, dine skuldre, din rygsøjle, din nakke, hofte, knæ, ankler, fodled i gang. Stræk dig gerne godt både ud til siderne, opad, bagud, fremad, nedad. Så er vi kommet til intuitiv bevægelse med fokus på hoften. Start med at få kontakt til dit bækken. Det kan du eventuelt gøre ved at lægge en hånd på dit underliv, på din lænd. Begynd at lave nogle bløde bevægelser. Forestil dig, at din hofte eller dit bækken er din dansepartner, som fører resten af kroppen rundt. Så alle dine bevægelser de starter i hoften eller i bækkenet, og resten af kroppen følger med. Og mærk efter igen, hvad din krop har brug for, og hvilke bevægelser, der føles dejlige for dig lige nu.
så må du gerne stille dig med lukkede øjne og lige få kontakt til dit bækken. Du kan eventuelt lægge en hånd på underlivet og på din lænd. Og mærk efter, hvilken effekt den her lille dans har haft på din krop, din sindsstemning. Tak for denne gang.